Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg skal til at sy en bluse, og det er en bluse, som er lavet på en rimelig enkel måde, så alle kan være med. Det er en bluse, der passer både til drenge og piger, store og små. Jeg vil vise jer hele proceduren fra start til slut, og vi starter med at kigge på det her fine stykke stof. Her er cirka en god halv meter, selvfølgelig lidt afhængig af, hvad størrelse du er. Og det, jeg lige har gjort, det er, at jeg har klippet stoffet over herude i det, der hedder foldkanten. Der, hvor stoffet ligger foldet, typisk når man køber et stykke stof. På forhånd har jeg dekoreret her med noget flot glimmer. Og hvis du ser, hvordan man gør det, så skal du se denne her video om at lave det her glimmertryk. Modellen, jeg har fundet, den er i sådan et blad. Et mønsterblad. Man bruger et mønster, når man syr, for at få et godt resultat. Og det er denne her fine, lille, enkle model, som hedder en flagermusbluse. Der har jeg tegnet mønstret af. Der ligger sådan nogle mønsterark inde i bladet, hvor man tegner mønstret af. Og skal du lige se, hvordan man gør det, hvis ikke du har hjælp til det, så følg denne her video om at tegne mønstre af. Mønstret består af to dele. Et forstykke, det kan man se, fordi her er halsrundingen lidt større, end på bagstykket, der går den op i nakken. Så de her to dele er det, vi skal bruge til blusen. Og det er tegnet på sådan noget mønsterpapir. Og så skal vi have foldet stoffet. Og jeg starter her med den her med hjertet på. Så tager jeg fat, sådan at jeg rammer hjertet her, lige bliver foldet på midten. Sådan her. Og så skal vi lægge mønstret på. Og så skal jeg sådan lige placere op og ned, hvor jeg synes hjertet skal placeres på blusen. Det må ikke komme for tæt på halskanten, synes jeg ikke. Så skal jeg have styr på mit mønster, og det kan man gøre enten med at sætte knappenåle i, eller jeg bruger sådan nogle vægte, dem synes jeg er nemme at flytte rundt med. Sætter jeg sådan, at den her kant følger lige herude i den her foldkant, og placerer dem sådan rundt, og dem kan jeg rykke lidt rundt med, når jeg klipper. Det kan lige gå her. Og så skal vi have tegnet op, vores sømmerum, det er det, vi skal sy med. Det markerer jeg rundt her. Her på skuldersømmen skal jeg have en centimeter. Så jeg bruger det her, det hedder et sømmometer, og lægge på. Og så laver jeg sådan nogle streger, så jeg kan se, hvor jeg skal klippe. Og man kan også tegne stregen fuldstændig op, hvis man vil det. Og det samme hernede i svinget her. Der skal også være en centimeter søm. Og herude ved ærmet. Lige have den vendt rigtigt, sådan her. Kommer til at klippe helt ud i hjørnet her. Og halskanten. Også en centimeter. Og så hernede i bunden, der ligger vi 4 cm til. Sådan her. Og det samme gør jeg så også med ryggen, ligger på det stykke, jeg har her, og tegner op på samme måde. Og så er jeg klar til at klippe. Så følger jeg mine streger.
Og jeg lader stoffet blive nede på bordet. Man skal ikke sådan løfte det op. I rundingen tager jeg så nogle lidt små nip med saksen. Sådan her. Og her hvor det er nogle lange lige linjer, der bruger jeg et godt langt skær af saksen. Så får man nogle lange lige træk, i stedet for sådan nogle små hakkede klip. Og sådan får jeg hele stoffet klippet ud nu. Så har jeg fået delene klippet ud, forstyk og bagstyk. Og det her stof er jo sådan noget, man kalder for strækstof, fordi det sådan er elastisk og giver sig. Og det giver sådan en god bevægelsesfrihed i blusen. Når man skal sy det sammen, så kan man bruge lidt forskellige sømme på sin symaskine. Og jeg bruger altid lige sådan en lille prøveklud for at bedømme, hvad for en søm jeg skal sy. Det kan enten være en helt almindelig ligeud søm. Det her er nemlig en lidt loose bluse. Den har en god bevægelsesfrihed, så der er ikke så meget pres på sømmene. Og det vil så være sådan en almindelig ligeud søm med sådan en stænglængde på 2,5 mm. Og man husker at hæfte i starten. Og så kigger man herude på stingpladen, at man følger den streg, der hedder en centimeter. Og hæfter i afslutningen. Det er en måde at sy sammen på. Hvis det er en model, der er lidt mere tæt siddende, en lidt mere t-shirt-agtig model, og man så ligesom skal strække i sømmene, så vil jeg bruge det, der hedder en overlock-søm. Og her på denne her Husqvarna, der skal jeg så sætte min J-trykfod på. Og så vælger jeg en overlock søm, som man kører herude i kanten af stoffet. Og der bruger man faktisk ikke at hæfte. Og sådan en overlock søm, her er det på Husqvarna. Den syr sammen, og så smider den sådan et sting ud over, ligesom om man zigzagger. Og samtidig kører den sådan lidt frem og tilbage, kan man mærke på stoffet. Og det er der altså nogle elastiske stoffer, det er en god idé. Især også, hvis modellen er mere tætsiddende. Det kunne også være, at I syr et par leggings for eksempel. Der er det vigtigt, at sømmen kan følge med, så vi kan strække i sømmen, uden at det springer. Men til den model, vi skal sy i dag, der vælger den helt almindelige ligeudsyning. Det første, vi skal sy, det er de her skuldersømme. Så der folder jeg mit forstykke ud her. Og så lægger jeg mit bagstykke på, og det er vigtigt, at det er det, der hedder ret mod ret. Så den side, der skal være ud af trøjen, de skal ligge mod hinanden her. Hvis det er noget stof, hvor man har svært ved at se ret og vrang, så kan det godt være en god idé, at man lige går ind og ser, at det her det er vrangesiden, så har man et kryds på vrangesiden. Så kommer man ikke til at vende tingene forkert. Så jeg skal samle de her skuldersømme, og det er heroppe i toppen. Og jeg bruger lige så nogle klips, det kan også være knappenåle, til at holde sømmen sammen. Sådan der. Og så skal vi have skuldersømmen syet sammen. Først har jeg den ene, og så den anden skuldersøm bagefter. Her på symaskinen har jeg trådet med det der hedder en polyestertråd. I dag har jeg valgt en farve, der ikke er helt perfekt i stoffet, og det får I ikke at se, hvor det er, jeg syr, hvordan sømmene de bliver. Men ellers vælger man en matchende farve til stoffet. Og så har jeg sat det, der hedder en jerseynål i symaskinen. Så nålen passer ned til stoffet, så jeg ikke ødelægger stoffet med nålen. Og så skal jeg sy med en centimeter igen. Der bruger jeg den her linje ude i stingpladen, hvor der står 1, 0, og det er 10 mm. Og det vil sige, at der er en centimeter herfra og ind til nålen. Og så skal man huske at hæfte i starten og slutningen. Og hæfte, det vil man lige køre lidt frem. Og så trykker jeg på tilbage i syningsknappen, og så kører jeg en lille smule tilbage. Så låser vi sømmen, så det ikke går op. Og så syr jeg hen til klipsene og fjerner klipsene undervejs. Det gode ved de her klips, det er, at de ikke
stikker, men de springer. Jeg syr på vrangsiden, det kan jeg se her med mit kryds. Så stoffet ligger ret mod ret. Helt ud til kanten, og så bruger jeg igen med at hæfte, køre helt ud til kanten, og så lidt tilbage og frem igen. Kører nålen op, sådan der kun kommer to tråde ud, og så har vi syet en skuldersøm. Sådan der. Og det samme gør jeg på den anden skuldersøm. Så fik jeg syet nummer to skuldersøm, og så skal vi have lavet halsen, som er herinde. Nu er der jo et rundt hul her til halsen. Og den skal bukkes om med en centimeter, og jeg flækker lige de her skuldersømme til hver sin side. Og så bukker man en centimeter ind. Og det kan man måle med sit målbånd eller et sømometer. Og så bruger jeg igen klipsene til at holde sømmerummet fast. Det er ikke alle stykker stof, man kan gøre sådan, men når det er sådan et blødt strækstof som det her, så kan man godt bukke halsen rundt på denne her måde. Og så sætter vi klipsene rundt her i halsudskæringen. Og herover i den anden side sørger jeg også for at flække denne her skuldersøm. Sådan. Og så skal vi have sådan en søm, der er lidt bred, som får fat i det her sømmerum, når vi skal sy rundt. Og igen, når jeg lige skal indstille min symaskine, så tager jeg lige noget prøvestof, som har samme sving som halsudskæringen, for at finde den rigtige søm. Jeg kan godt lide denne her, som sådan er lidt ala en zigzag ud til hver side, men kommer alligevel godt fremad, så skal vi finde ud af, hvor bred den skal være. Og det er derfor, jeg laver en prøve nu, så jeg kan se, hvordan det arter sig. Altid godt med sådan nogle små syprøver. I stedet for, at man begynder på det færdige resultat, og så synes man ikke, det er pænt, og så skal man til at pille op. Og det gider vi altså ikke ret meget. Den skal være lidt tættere. Jeg stiller lige så stille på stinglængde og stinghøjde for at fornemme, hvordan bliver denne her søm, når jeg syr med den. Så skal vi se, hvordan det tager sig ud. Det ser faktisk rigtig fint ud. Den kommer til at ligge fint rundt i kanten, og så har den lige fat i sømmerummet her. Ja. Så dejligt med en prøve. I starten der gik det ikke så godt. Der var det alt for tæt. Så jeg skulle have lidt mere stinglængde på. Og det er sådan noget, man kan se på prøven. Og så starter jeg her ved skuldersømmen. Ups, der smutte der en klemme igen. De er livlige i dag. Og så passer det sådan, at jeg flugter her med trykfoden på kanten af stoffet, så rammer min søm hen over den centimeter sømmerum, som jeg har bukket om, der ligger her på bagsiden. Og så syr jeg stille og roligt i små sekvenser her. Og pas på ikke sådan at strække stoffet ud i halsudskæringen. Den skal ligesom, man kan ligesom fornemme, den runder her ind i symaskinen, og det er jo den vej, man har klippet halsudskæringen. Små bidder i gangen. Og så kører vi hele vejen rundt i halsen på den måde. Så nåede jeg hele vejen rundt, og jeg kørte bare lige en lille smule over sømmen, hvor jeg startede, og så med tilbagesyning lige har hæftet nogle få sting.
Og så har vi nu styr på vores halskant. Den er lige lukket ned på bagsiden. Ups. Og så ligger den fin rundt her. En fin halsudskæring. Så gør vi klar til at skal have elastik i ærmekanterne. Og jeg markerer lige med 2 cm. Det er det, vi skal bukke om, for at vi kan få plads til elastikken. Elastikken er 1,5 cm bred. Så jeg tegner her. Og det her kridt er sådan noget, man børster væk, så det forsvinder, selvom jeg tegner på retsiden. Men så har jeg den kant at bukke omkring. Og de 2 cm kan jeg se her på mit gode gamle sømometer. Og så bruger jeg igen klipsen, så nu bukker jeg lige stregen her. Og sætter klipsen på. Bukker i stregen hele vejen hen. Og igen her, hvor vi har vores skuldersøm, der flækker jeg sømmen sådan, så fylder den ikke så meget. Og bukker. Og så skal vi have syet det, der hedder en løbegang. Og det er altså en gang, hvor elastikken den kan løbe i. Og jeg har stillet maskinen tilbage til at sy lige ud. Og for at man ligesom er sikker på, at man rammer, så vælger jeg at sy det her fra bagsiden, så jeg kan få lov at køre helt herude i kanten af stoffet. Og så er jeg sikker på, at jeg stadigvæk har ramt på min løbegang her. Og vi laver lige et lille løft. Sådan, vi skal lige have tråden væk. Sådan der. Så kører jeg simpelthen helt ude i kanten af ombukket her. Kører bare stille og roligt. Og sørger for, at jeg lige kan ane min kridtstreg hernede i bunden af løbegangen. Og nu kommer jeg hen til skuldersøm og skal sørge for, at sømmen bliver ved med at være flækket her. Så fylder det ikke så meget, når vi skal her henover. Skal vi sådan der. Godt lige løfte trykfoden for at komme hen over det helt tykke her. Så sy stille og roligt, så man kan holde styr på stoffet. Sådan, og så hæfter vi herover i den anden side. Sådan. Og så er løbegangen syet fast, og vi har en fin syning herude for retsiden. Det samme gør jeg i den anden side, og så skal vi have trukket elastikken igennem. Så har jeg her elastik på 1,5 cm i bredden, der skal trækkes herind igennem. Og i mønstret står der, hvor langt man skal klippe elastikken. I det her tilfælde 26 cm, men jeg har klippet dem 28 cm, for jeg skal lige have lidt at holde i, når jeg skal sy dem fast. Så skal vi have det ind igennem her, og det kan man gøre på mange måder, enten med en sikkerhedsnål eller en gennemtrækningsnål, som det her hedder. Det her det er sådan en sjov lille fætter med en lille krokodillenæb, der hapser fast. Og så kan jeg skubbe denne her ind i løbegangen. Og så ryger denne her lille spids igennem. Sådan der. Jeg skal lige have den i gang her. Og så skal jeg holde øje med, at jeg ikke trækker elastikken igennem hernede, fordi lige når jeg kommer ned til... Ej! Smut! Se, det er sådan, det kan gå. Så prøver vi lige igen. En gang til. Ind igennem. Jeg skal fange den ende, inden den ryger med ind. Lige så stille her. Lidt mere endnu.
Sådan der. Jeg skal lige have en centimeter, der strider ud, så jeg er sikker på, at jeg har fat i elastikken. Så skal jeg nemlig lige sy elastikken fast, inden jeg begynder at trække over i den anden side. Jeg skal lige kunne ane elastikken her. Og så kører jeg lige nogle gange frem og tilbage i elastikken. Tilbage i elastikken. Sådan der. Så nu sidder elastikken fast her i den ene side. Og så kan jeg nu trække til her, så den kommer ud over på den anden side. Sådan. Og så skal jeg have syet den fast herover også. Så har jeg lige den her elastik gennemtrækningsnål af. Sådan der. Så har vi styr på elastikken. Og så er der kommet elastik i ærmet. Og sådan gør jeg også i den anden side. Så kom der elastik i begge sider. Og husk lige undervejs at sørge for at klippe alle de her trådender af, så ikke det bliver sådan et frynseprojekt til sidst. Så samler jeg sidesøm, og det er altså det her lille sving her, hvor vi skal sy ud over ærmet, hvor vi har elastikken. Og der laver vi også en centimeter sømmerum til, så det er det, vi skal sy med en centimeter ud til kanten. Og jeg synes, når man skal hen over det tykke her, så er det nemmest at komme nedefra og køre ud over det tykke, i stedet for at skulle starte med det tykke. Så jeg starter hernede i bunden af trøjen, det her den nederste kant. Og så syr vi med en centimeter sømmerum. Husk at hæfte. Det runder sådan lidt, og vi igen bevarer rundingen i stedet for bare at trække det lige ud. Lad stoffet ligge, som det er klippet. Og så skal vi her op over elastikken. Det kan godt være lidt sejt at komme op over. Nu må vi hjælpe symaskinen lidt. Hvis du har sådan en lille afstandsholder, jeg kalder det for en vippedippe, så kan man lægge den ind nu, når vi skal op over det høje punkt. Jeg holder her med nålen nede i stoffet, og så bliver den puttet her ind bagved. Og husk at sænke trykfoden igen. Flytter lige ved det lidt længere frem. Sådan. Så er vi henne på det tykke. Og så husk at hæfte. Sådan der. Så kom vi hen over elastikken her, og vi har syet en sidesøm. Så skal vi have lagt op her forneden. På samme måde, som vi har gjort i ærmerne, så markerer jeg ombukket og bukker om til løbegang helt på samme måde som i ærmerne. Så hele turen rundt her, forneden gør jeg på samme måde som i ærmerne. Så er det næsten ved at ligne en bluse, vi har fået elastikken i her forneden. Og så mangler vi lige at samle den sidste sidesøm. Så nu skal vi lægge det igen ret mod ret. Og så samler jeg sidesømmene her, hvor vi skal starte nede i bunden med elastikken. Sy rundingen. Og så skal vi hen over elastikken heroppe ved ærmet. Sådan der. Og her skal vi starte i det tykke. Det er jo ret tykt her, hvor elastikken er. Så det er vigtigt, at vi har vores afstandsholder med her,
så vi kan få en god start herindover. Jeg sørger lige for at trække løbegangen så glat som muligt, så jeg har så lidt stof fra hende som muligt. Og så skal kanterne ligge pænt over hinanden. Og så ind med vippe-dippe her på bagsiden. Sådan der. Lige nogle sting frem. Og nogle sting tilbage, og vi skal lige have fanget vippe-dippe igen. Ind med den, og husk endelig altid at sænke trykfoden. Sådan der. Se, så kommer vi fint fremad. Lad lige for at komme godt i gang her. Sådan der. Hvis man synes, det er svært at styre sin sømmerum og holde den centimeter, så er der jo heller ikke noget i vejen for, at man kan have tegnet sømmerummet op, så man har linjen at sy efter. Og så skal vi have syet hen over den sidste søm her, og der bruger jeg vippe-dippen på samme måde som ved det andet ærme. Vi trækker lige løbegangen her hen, så vi har så lidt stof som muligt. Sådan der. Og når jeg så kommer tæt på det høje punkt her, så holder jeg med nålen nede. Sådan. Løfter trykfoden, putter vippe-dippen ind. Og så kører vi her henover. Så er vi faktisk ved at være færdige med vores bluse. Af med trådene. Og vi fik den samlet hernede i bunden. Og så kan vi sådan lige trække elastikken, så rynkerne bliver fordelt. Og så skal vi have vendt retsiden ud af. Og så har vi en super sej lille bluse. Så kom vi i mål med at sy måske din første bluse, og det kan simpelthen laves i så mange fine materialer, om man er til det ene, dinoer, Harry Potter, striber, ensfarvet, glimmer, alt muligt. Husk, når du syr selv, så kan du få det lige, som du vil have det. Rigtig god fornøjelse.